Jeg siger, det, jeg synes, der er vigtigst i en simulator for mig, det er to ting. Det er bremsen, så bremspedalen, og så selve så force feedback input fra rattet. Så hvis du, når du har en rigtig bremse, så kan du virkelig træne det her med at komme op til et sving med 280 og så bare trykke de her 150 bar, eller hvad jeg skal til for at stoppe bilen. Det er en rigtig god måde at træne det på. Det der er med sådan en racebilbremse, det er at, eller en racerbremse, som kalder det, det er, at de er afsindig hårde. De giver sig et par centimeter, og så er det det. Du har næsten ingen vandring. Og så for at kunne stoppe bilen på det rigtige tidspunkt, og ja, holde aerodynamikken, men det er en helt anden snak, så skal du trykke de her 100-150 bar i starten, tryk afsindig hårdt, og så lige så stille begynder at gå af den igen. Men ja, det kaldes trailbreaking, og det, ja, til jer, der beskæftiger meget med simracing, det er helt klart noget, I kommer til at høre om.